Så nu skal vi Karlsson tage os ud og los, ud og slås. Nu skal vi stå sammen. Banke op i hinandens barm. Og
løfte den i flok. Men vi skal nok klare den. Sig, de andre er mindst lige så summe som os. Dumme som os, hvor herre bevares. Vi skal nok kludre den. Vi tider smøget og kritter ballerne, så vi kan redde vores liv. Og har jeg ikke sagt det før, så gentager jeg nu, som skrevet står i den lille røde. Carl Janssons første bog, første kapitel, første vers. Hvis vi også slås, kan vi også gå tvås. Amen. Vi skal nok klare den lille syge nye sas. Og I troede, at det var så alt sammen. Næ, nu skal vi til at slås. Fed vær med redder. Halleluja. Og jeg kunne være med jer. Jeg ved ikke, hvem der har lukket ham ind. Men I skal ikke lytte på hans dystre tale. Dem siger, vi har krise i SAS. Nej, her går det sgu da godt. Nej, lad os komme i gang med det, vi er kommet her for. Nemlig SAS-revyen 1981. Swinging and singing! Yeah.
bedstefaren, han er slagter. Og hvis han var chef for SAS, ville han ikke tolerere mere pølsesnak. Der må noget mere kød på debatten, siger han. Man krummer tæer ved tanken. Han har ikke noget imod et godt ben. Men det skal også sidde på en god steg. Farsteg. Han siger, jeg ser forud ud af kalveknæet. Jeg synes, han er en stud. Og så er sagen vel bøf. Min far, han er cyklehandler. Og hvis han var chef for SAS, så ville han stadig om at få gang i hjulene, siger han. Han vil ikke have, at SAS skal lide en krank skæbne. Stop kædereaktionen. Få gang i ventilerne. Og ikke noget med at ligge og slange jer for dækket, siger han. Stil op. Gør en indsats. Ikke kør på frihjul. Nogen skal jo bære bagagen. Kør derudad. Lad det trille. Jeg fik i pedalerne. Og lad os få et opløb, som vi kan være bekendt. Nå, men hej hej. Vi glider. Tænke sig. Men hvad siger personalet? Jeg står ved flyet tung og træt. 10 minutter været at ret. Så nu vil jeg hen i tuten gå en tur. Man skulle være en hissigrad, hvis man det her mere gad. Jeg tror, jeg lægger mig ned og tager en lur. Først en halvtid på den ene side. Så en halvtid på den anden. Så på ryggen. En time til halvanden. Først en halvtime på den ene side, og så en halvtime på den anden. Og så på ryggen en time til halvanden. Så tæer prost det er et slav. Så er det bære med et rev. En vej eller to vil sikkert gøre godt. Hvorfor skulle sæs med bære venten andre folk i dette land? Jeg tror, jeg gør som Per til Klaus of Not. Først en halv time på den ene side, og så en halv time på den anden. Så på ryggen en time til halvanden. Først en halv time på den ene side, så en halv time på den anden. Og så på ryggen en time til halvanden. Jeg sidder hele dagen lang, skriver breve, ting engang, som ingen virkelig har noget ud af at læse. Side op og side ned, det er ligesom man bliver led. Så nu vil jeg ikke mere lade mig pæse. Først en halv time på den ene side, og en halv time på den anden. Så på ryggen en time til alle.
SAS vil have produktionen op. Vi siger, at de ikke render her. Et sådan krav, det er sgu lidt til en side. For omstillingsbøj, hvis man skulle blive befængt med stress. Nej, man må tænke sig op og passe på i tid. Først en halv tid på den ene side, så en halv tid på den anden. Så på ryggen en time til halvanden. Først en halv tid på den ene side, og så en halv tid på den anden. Og så på ryggen en time til halvanden. Og vi skal minde dem om, at det er i dag, man kan ringe ind til de ringer, vi spiller. Har de lyst til at lege med og har en intelligenskoefficient, der ikke er til at spøge med, så kan de ringe på telefon 50 91 11. Hvis han var chef for SAS, så ville han få pip. Aldrig har han set sådan en redelighed. Godt nok er han ikke nogen ør, men en bundpap, det er han heller ikke. Han har godt nok hørt, at der er en fugl i SAS, men som man siger, en trane gør ingen sommer. Næh, så vil han heller fortsætte med at have en fjer på og nyde sin svale bajer. Nå, hej. Jeg glider. Jeg har set i mit insight, at nu gået galt. Med alt det, vi skylder og ikke har betalt. Alle de piver, kun få er tilfreds. Roald og Janne, selv Frede har stress. Alle de piver, kun få er tilfreds. Roald og Janne, selv Frede har stress. Hvor fly de er tomme, og brændstof er dyrt. Vort underskud stiger, vi er helt forstyrret. Hvad æret for noget, hvad ender det med? Hvordan er vi kommet så tosset af sted? Hvad æret for noget, hvad ender det med? Hvordan er vi kommet så tosset af sted? Ham Roald, han siger altså, at budgettet det går ned. Og alt mens de siger, at vi bruger mere. Vi sminker og sparer, må ikke bruge noget som helst. Og parolen, den skifter sådan 2-3-4-5 gange på en uge. Vi sminker og sparer, og intet må bruge. Parolen, den skifter 3 gange på en uge. Men så er det godt, at der kommer nogle unge til at hjælpe os andre. Vi er jo så tomme. Hvad siger du? Nå, vi maser og knokler og giver aldrig op. Vi vil jo så gerne beholde vort job. Vi maser og knokler og giver aldrig op. Vi vil jo så gerne beholde vort job. Derfor har direktør Carlsen altså bestemt, at nu kan jeg slås. Det er også i orden, når bare det ikke går ud over os. Så er det jo dejligt at føle sig tryg.
med demokratiet, der beskytter vores ryg. Så æret jo dejligt at føle sig tryg med demokratiet, der beskytter vores ryg. Men der er vel en ting, det var skønt at have vidst om tre for HK og fælles for mænd. De er jo de fleste, og magten er nem. Det bliver præcis, som de fleste vil bestemme. De er jo de fleste, og magten er nem. Det bliver præcis, som de fleste vil bestemme. Tænk, bliver vi nu kloge, fordi er vi en flok. Tænk så kloge vi kunne blive, hvis vi bare var nok. Det er nu en ting, at jeg godt at have vidst, om de fleste er de bedste, eller bare de fleste. Det er nu en ting, det var skønt at have vidst, om de fleste er de bedste, eller bare de fleste. Så derfor, Jan Karlsson, går du ud og slås. Du kan regne med alle, når de fleste er os. Når bare du maser og giver den gas, så skal vi nok sammen bevare vores sas. Der er ingen, der kan stå. La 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 la.
far, han er grønthandler. Og hvis han var chef for SAS, så vil han få noget mere frugtbart ud af det, siger han. Han siger nemlig, at de ansatte omløber pæren. Og han kender personligt flere gode svisker derude. Der er selvfølgelig nogle rødder inde imellem. Men det er kærligt sundt foretagen, siger han. Så han er sikker på, at vi nok skal klare ærterne. Vi skal bare så smut med mandeløgne til passagererne og ikke ligne sure agurker. Nå, hej, jeg glider. Nu må jeg have den samtale med dem. Jamen, godmorgen, frøken Larsen, og hvad har de så på hjertet? Jeg er sur. Nu har vi snakket enormt meget om løn efter kvalifikationer og kvalifikationstillæg og hvad det er. Men det er kun snak det hele. Nu har jeg arbejdet den her afdeling i 3 år, og jeg laver snart alt. Men har jeg fået nogen tillæg? Nej, nej. Det er kun snak det hele. Ikke en eneste lønforhøjelse har jeg fået. Nu vil jeg tage ren besked, og så bliver jeg blive flyttet. Jamen, det lyder jo ikke så godt, frøken Larsen. Værsgo at sidde nede. Så lad os se, hvad vi kan gøre ved det. Nu skal lige bare se, frøken Larsen. I vender dem tilbage. Slap af. Slap af hele dagen. Det er ret dejligt. Jeg tænker overhovedet ikke på den forhold til frøken Larsen. De kunne ikke tænke på at arbejde i andre afdelinger, frøken Larsen. De slapper bare hele dagen. Det er ret dejligt. Nå, frøken Larsen, og hvad kan jeg så hjælpe dem med? Jo, altså, Søkild, jeg vil bare fortælle, at jeg er så glad for at arbejde i den her afdeling. Og nu, når de skal spare, behøves de slet ikke at tænke på lønforhold til mig. Svær, men jeg har en idé.
Jeg ved, hvad jeg gør med lille du. Men så en dag gik jeg op til Rigsgaard den stud. Du der, få lige fødderne lidt og tag pigen ud. Mand, kan du ikke se, at det hele er ved at gå fuldstændig akurt? Så hvad gør vi nu, din gamle skurk? Men vi går grinte og sagde, jeg går af. Jeg har sgu fået nok af den sag. Og både Kristen og Otto går fan i vold. Så det gør de nu. Hey, lille du, hey, ja, de SAS, skulle alle med grønt bevis kunne flyve til grønne priser. Så vil han rydde op i prismødingen, som han aldrig har begrebet. Dernæst så vil han indfange de køer, han har hørt, der findes i afgangshallen og opstalte dem i hangarerne. Som han siger, hvis man kan malke passagerer, også for noget ud af køerne. Og men hej, jeg glider. Udtalelser, videobånd, madopskrifter, informationer og eller lignende fra Jan Carlsson. Lægerne på Karolinska sygehuset udtaler, at der er tale om en forbigående onde, i det drøvlende forstuet, tungen har slået tuder, og tommelen og pegefingeren er gået i en særdeles uheldig alliance i form af en krampagtig omklamren af nogle plastikrester. Disse plastikrester er siden identificeret som en ned- og udbrændt fuglepind. Foreningen for funktionærer i SAS har udtalt, at i denne sag fralægger de sig også et hvert ansvar. Samtlige andre organisationer har taget denne sidste udtalelse til efterretning. En talsmand, MK, udtaler til Danmarks Radio. Man må være opmærksom på, at vi fra organisationernes side lægger meget vægt på at bevare arbejdspladser. Som følge heraf må vi have mere tid til organisationsarbejde. Derved kan vi sikre arbejdspladserne i organisationerne. Og så til vejret. En koldfront er under opløsning over Kastrup. Fra farvandene omkring Norge og Jan Mayen strømmer kold luft mod både Sverige og Danmark. Men luften gløder dog stadig over både Bromme og Barsebæk. Der er udsat til en del sludderbrøm.
Dog forventes opklarende vejr, før eller senere. Og det var radioavisen. Og vi har allerede den første lytter i telefonen. Hallo, hvem er så den første? Jens Risgaard Knudsen. Ja, goddag, herr Risgaard Knudsen. Er vi dis eller dus? Det er ikke mit problem. Jamen, men hvor kommer opringningen fra? Christiansborg. Jamen, så ja, lad mig nu se. Det er, så vidt jeg husker, et sted, der ligger imellem Haderslev og Kolding. Det er Christiansfeldt. Nå ja! Christiansborg, det er også rigtigt. Det er jo derinde, at regeringerne sidder. Det må da egentlig være et interessant arbejde. Hvad laver man egentlig i sådan en regering? Ja, stillet over for dette spørgsmål, skal jeg ikke undlade at gøre opmærksom på. Og det vil ligge mig helt fjern at sige det helt klart. Derfor, og det skal der ikke herske tvivl om, må jeg på det skarpeste i Mødegård, i stedet for at tage sin betragtning, at det ikke mere det ringeste håb om at udtrykke det, jeg mener. Nej, det lyder jo interessant. Men har I ikke mange problemer derinde i regeringen? Sådan i det daglige arbejde. Nu hvor du er gået fra posten på dine flade konvolutter, og man så på stige... Men den får du måske eftersendt. Ja, men det betyder ikke så meget. Nu hvor postkontoren lukker, så kan posten slet ikke komme ud. Og så kan postterminalens medarbejdere jo søge optagelse i pakhus og lagerarbejderfagforeningen. Så kan de ikke lave flere postnumre. Og jeg kan flytte over i Silkesnorenes organisation. Den er jo efterhånden blevet temmelig stor. Ja så, ja, jo, jeg ved. Det lyder jo interessant. Nå, men vi må hellere se at komme videre. Og så bliver det jo selvfølgelig lidt sværere, for vi skal lige have frygteklokken. 9:45. Ja, det bliver så et af de svære. Ja. Et af de store spørgsmål i Danmark i dag er, om vi skal have atomkraftværker eller ej. Og det virker som om, at det vigtigste i denne sag er, hvordan slipper vi af med det radioaktive affald? De, som kan det hele, har vel svaret. Skulle det være svært? Det er da meget simpelt. Ja, så. Og hvad er så deres svar? Vi sender det der med posten. Så er det væk. Ja, ja, det lyder som et sikkert middel. Så kan vi måske vente en vis radioaktivitet i posten. Vi godkender svaret, og så sender vi præmien med posten. Hvis denne udtalelse skal udlægges som en kritik af postetaget, skal jeg således på en lille... Ja tak, men det er jo nok en anden historie. Vi skal have ønskemelodi. Jeg er stillet over for dette spørgsmål, men jeg gerne endnu en gang gøre det helt klart. Og det skal jeg ikke lægge skjul på, eller i hvert fald noget, der tangerer noget tilsvarende. Og det må jeg fremholde og i øvrigt tage forbehold over for. Ja tak, herr trafikminister, så tager vi det. For hvis du tror, du er noget, så er du misforstået. Ja, det gik jo nemt til det her. Hvem har vi så på linjen? Det er Frede Algren Eriksen. Ja, vel. Herr Frede Algren Eriksen. Og kald mig Frede. Jamen, Frede, er vi dis eller dus? Jeg kan ikke finde ud af at sige dis. Ej, ja, det lyder hyggeligt, som man siger. Sig mig, Frede, hvor bor du? Det ved jeg ikke. Jamen, det lyder da mærkeligt. Man skal da bo et eller andet sted. Hvor ringer de fra? Fra en telefonboks i Stockholm. Jeg står og venter på et taxa. Her er der noget, jeg ikke forstår. Vi må lige have lidt hold på det her.
Når nu du får den taxa, hvad siger du så til chaufføren om, hvor du skal hen? Jeg siger, hvor som helst. Det forstår jeg ikke. Kan man det? Jo da. Der er brug for mig alle steder. Ja, så det lyder du interessant. Det må da være et spændende arbejde. Hvad laver du egentlig? Jeg er vicekoncernchef. Og hvad laver en vicekoncernchef? Han sidder i en koncertialkommission, som giver ordre til en koncernstab, som giver ordre til SAS Airlines og associerede selskaber, som giver ordre til divisionsledelserne, som giver ordre til nogle stabe, og som giver ordre... Tak, jeg forstår, tror jeg nok. Det er helt fantastisk, at nogen kan overskue et så kompliceret foretagende. Det er der heller ikke. Ja, vel så. Nå, vi må nok hellere skynde os, for det er snart radioavis. Vi må lige have frygten klokken. 9.56. Ja. Det bliver så et af de lette. Ja, her er det. Jeg har set i Berlingske Tidende, at Foreningen for Funktionærer i SAS i brev til Folketinget beder om at få en kvindelig personalechef og foreslår, at det kunne være et kvindeligt folketingsmedlem. Hvad ville du sige til en personalechef som for eksempel Inge Krog, Inge Fischer Møller, Rit Bjerregaard, for slet ikke at tale om Mimi Jacobsen? Har du nogen kommentarer? Ja, jeg vil sige det med lidt musik. Kom og lide i piger små, strækken vil jeg prøve. Tårer skal i øjet stå, når min sang i hører. Ja, det var et klart og tydeligt svar. Og så er det jo snart radioavis. Ja, vi går direkte over til ønskemelodien, og den, ja, den kommer her. Ja, og så er vi klar til radioavisen med nyheder på grønlandsk. Når vi sender mit klokslæt god aften. Jeg har siddet nu i 2 minutter og ventet på, at det være slut. Garot. Jeg har fik sur sok i kamin. Fifferbog. Ammoniak. Grønlandsminister Tove Lindbo Larsen. Slå dit sprut alt for lidt. På din mund. Narsut. Sniksnak har der skudt. Landstyrer nok sat. Moses Rosen er sin mund. Slå smut så smut. Hvad du de blot med kalot ikke for dig? Foran i midt er tog en lidt meget skidt. Sukkertop, krøv lidt. Den er mit mange tak. Ned ad bak, sikker. Stafølge kokpulten. Frede Algren Eriksen. Hænge mit jobbesit i Stockholm. Toppe rundt. Andre slut. Hvem er væk? Kaj Søndrup. Endelit. Barok to belak. Jan Carlsson. Semantikt. Frede Algren. Alt for lidt. Labedøb, labedot. Hyttesit. Kaskanok taktik. Magfik. Satellit tippetop. Lokalfilial Rålsøkilde. Ses i samme. Lokomofon Cadillac. Bedre tak. Dog ikke noget at gøre.
Kaskelot står i skrutt. Kolonor kammersjuk. Hele skjoldet. Taler tit på bolot. Nå kan snart være nok. Nassasuak. Helikopter 1982. Stewardess Mameluk. Ikke kig, kan man ikke ind på hovedet. Det skal nok være prøve. Grønlands fly, Radikadikult Fangerservice Element. Matematik Paryk Tarok, 1655. Polimut, Cognac i Kaffe Mikta, 33-18. Kakemut Imitut, 99. Etikett Rejehård Hudlihund, 22-75. På det skrund er så slut. Angmaksalik ser man ikke. Men kajak, mange tak. Kivitok kekut, anorak i biwak. Karalok. Mekanik i en jak. Det betust har sat rundt. Fløven slut. Og det var nyheder fra Grønland. Vi skal nu
Thank you.
sidder her inde på turisten og spiser min medbragte mad. Jeg har det som manden på resten. Andres medlevne, det gør mig glad. Jeg kigger ind til de rige og siger om Euroklass. Alt det der med alle er lige, det gælder sgu ikke i SAS. Jeg er ikke ægget som de der, der ser og hygger sig. Nej, jeg er en ganske almindelig mand, som må selv hygge sig. Jeg snupper en enkelt allergen og en, der er sammenlagt. Og mærker en mærkelig mærke af at svæve helt forladt. Når de derinde får rødvin og rødoksesteg, må jeg herinde nøjes med strygens postej. Jeg ser ind imellem en desse, og tror hun på vej til mig. Men hun kan en lille finesse, hun ser mig og ser mig dog ej. Hun vender mig hele tiden ryggen, og nusser om dem derind. Jeg føler mig helt sat i skyggen, og føler jeg ikke herinde. Jeg har det omtrent som en neon i Ishøj og lige der omkring. Og mig synes færre og færre, nogen synes ingenting. Jeg sidder herinde bag skærmen og snupper en lille en. Og lytter til motorens kværne og krummer både krop og ben. Mens de derinde bliver pusløg og nusøg med mere, er jeg herinde en glemt lille passager. Og hvis han var selv for SAS, så vil han ikke sætte alt på ét bræt, siger han. Kun at satse på business class er ligesom at gå planken ud. Præst eller kun en person med hovedet fuld af knaster, der kan tro at tænder i vinkel. Næh, foretage en knivtangsbevægelse om hele befolkningen. Forsyn dem med et gratis vatterpas og giv dem en gratis skruedriver af Hammerspar. Med andre ord, skub dem ud i luften og lad alle rejse, som det stømmer sig. Der er spåen og ille, siger han. Nå, men hej, jeg glider. SK 632 på vej til København. Pludselig går lyset ud. Lyset går ud. Stor opstandelse. Lyset blinker. Lyset er stadig gået ud. Mere opstandelse. Pludselig kommer lyset igen. Men hvad er det? Stewardessen er blevet voldtaget. Hvem har gjort det? Stewardessen siger. Det var pøseren. Alle undres. Hvordan ved hun det? Stewardessen siger. Fordi jeg måtte gøre alt arbejdet selv.
jeg har lige været i Maria Magdalene. Nej, jeg har ikke været i Maria og Magdalene endnu. Jeg har lige været i Rom. Og Rom blev som bekendt ikke drukket på en dag. Jeg blev ikke kanoniseret, men det var lige før jeg blev bøsificeret. Jeg fløj hjem på Euroclass. God benplads. Jeg tror nok, at jeg fik hverken fugl eller fisk. En lille fjer på. Stewardessen sagde godt nok, at det var en stor fjer. Og så foreslog hun, at jeg fløj hjem selv. Men jeg siger dem bare, at det er det, at man kalder for service. Jeg synes altså, at hun var latterlig. Se, da vi startede, så fik jeg en dry martini. Man fylder et glas med gin. Og så visker man martini. Og så er det mixet. Den var meget, meget stød. Try! Men det var den næste også. Og den næste. Men de var sgu så tørre, at når man endelig skulle ud slå dukken af humørsprederen. Så var det sgu det rene konfetti. Det var sgu en dejlig pakke hen i dessen. Hun havde nogle dejlige og dejligt og smil. Men der var sgu lidt karate i det smil. Det minder mig om, at jeg skal ringe til svigermor. Hvis altså hun ikke er ude at svige. Hende i dessen, hun havde altså et par dejlige. Sorte øjne. Og i smuk bagparti. Det var bare synd, at det var revnet. Se, da vi landede i København, så stod der en repræsentant for Dansk Vandrelag. Og da jeg havde meldt mig ind, så gik jeg hen ad en lang gang. Og så gik jeg nedad en gang til. Og til sidst, så skulle jeg forbi en fariser. Nå, der er toller. Og han var sgu sur som en afgået trafikminister. Hvis og der er nogen, der har Fanta, sig til at forestille sig det.
Men han var god til promilleregning. Og den regning betalte jeg. Og så var jeg sur. Hvorfor skulle jeg holde lov og regler? Og så gik jeg af baren. Og så fik jeg en lille en. Ja. Nu vil jeg skulle holde en pause. Kan vi to gå ud nu? Ikke gå med. Hvis han var chef for SAS, så ville han sørge for en udrensning. Der må noget ud af røret, siger han. Han stemmer også på Glistrup. Han blev for øvrigt taget med tang, så det er nok derfor. Af og til så får han nogle underlige septiktanker. VVS for eksempel, siger han, betyder vi vælter SAS. Så beder ham om at lægge låg på klokken, så gider jeg nemlig ikke høre mere på hans øregas. Så skynder jeg mig lidt væk, for ellers får jeg et ordentligt dong i nøden. Nå, men hej, jeg glider.
Det er bare skidt. Det går den ikke. Nemlig, den er dødsikker. Det er jeg allerede listen over de nye chefer. Her, Frede, du bliver altså vicepræsident på cateringen. Og dig, Janne, må vi nok hellere sætte på airline-divisionen. De er lidt vanskelige, det er jo. Og så skal vi vel nok have en nordmand til et eller andet ufart. Og resten er selvfølgelig svenskere. Her kommer de Sasses dyre drenge. Det var sæsseren.
Men jeg gider ikke høre på den gamle traver. Min far, han er bilforhandler. Og hvis han var chef for SAS, så ville han speede os op, siger han. Sætte os i højeste gear ud af fri- og bakgearet. Han er selvfølgelig ret. Det er med garanti. For flyverne er folkene ude af garagen og gymme paragraf 77 efter syn. Og så afsted. Han ved, hvad det drejer sig om. Han var nemlig kofanger i sine unge dage. Folk lever, siger han. Et rustbeskyttet samfund helt uden drive. Jeg bakker ham op. Nå, hej, jeg glider. Oh,
fordi de ringede og bestilte billetter. De er heldige, de skal flyve med os, som har tændt dem. Svinge, svinge, sats de andre, de tør retrætte. Flyet går i morgen et kvarter over natten. Tag det bare roligt, de skal ikke være fremme. Swing and sing with SAS. Kom nu afsted, kun slags til gaten om på 40. Svinde nu lidt, for ellers vil de er for stivere. Kom så i trit, hvis der skulle gå i smidt hit. Sæt dem ned, slap nu af, snart skal de afsted herfra. Så skal de få et præg som af, sats med. This is his master's voice. Vår rejse bliver lidt turbulent, og de vil høre lidt noise. Men husk jo, kapten er på vagt, så alt er okidok. Og tror de ikke på min vagt, så tag en rum and coke. Swing and sing with SAS, så det er vores motto. Lykke tror med os, hvad ikke tids eller natto. Hvis jeg sviger toppen og jeg synes banditto. Sving og ting med SAS, det er vores motto. Lykke tror med os, hvad ikke tids eller natto. Sving og ting med SAS. Til SAS Vintermodeshow 1981. Uniformsreglementet er jo noget, der optager mange her i SAS, og ikke mindst i stationen i hvert fald. Og vi synes derfor, det er en god idé, ikke alene at servere nogle nye, friske kreationer, men også servere dem i en top professionel sammensætning, så vi er nu klar til SAS Vintermodeshow 1981. En strømlignet model, hvor man er i sit rette element og er med på anoderne. Selv med et lille blus på lampen, taber han aldrig fatningen, men vil tværtimod altid kunne skabe kontakt. Over for de fleste kvinder virker han ligefrem som en magnet, pol-til-pol-metoden. Hvis han er lidt løs på tråden og bruger amperen rigtigt, vil han kunne tage strøm på alle. Det er der ikke en gnist af tvivl om. Han møder ingen modstand. Ja, der er ingen grænser for de glæder, han har for voldt. Køb habitten, og de vil gå en lysende fremtid i møde. Ja, og vi er straks klar til næste model, og her kommer den mødedragten. Vi ser her den ideale mødedragt. Læg især mærke til den fikse albuedetalje, som sikrer, at alle kan holde hovedet højt, også under samarbejdsmøder. Ekstra udstyr er tandstikkerne, som er velegnet til øjenholdeåbnere.
De kan også benyttes til møder ved spisning, eller til at prikke sidemanden med, hvis han er ved at falde i søvn. Den sidste lille overraskelse, ja, man fristes næsten til at sige surprise, er disse briller med spejlglas, som fremover vil blive det mest uundværlige udstyr ved alle interne møder. Årsagen er den, at de 1. mødedeltagerne overfor kan beskæftige sig med det for ham væsentligste sig selv, og for det andet sikre det deltagerne mulighed for at indhente den manglende søvn. Ja, tak. Og nu skulle vi gerne have frirejsedragten, der har tilpasningsmuligheder til enhver og så utænkelig situation. Bemærk her skoene, som gør det muligt med kort varsel og på kort tid at løbe forgæves fra flyopgang til flyopgang. Buksebanes geniale anordning tillader, om jeg så må sige, en løs venten. Læderanordningen er oprindeligt formgivet af den indianske chief designer, siddende tør, eller på fransk, bøf stationære. Vindjakken, kanden og lufthavnsrestaurationernes klæde spaghetti sauce er gået op i en højere enhed med støv, aske og børnesavn, vendes. Så man er der med lidt god vilje kan sammenlignes med en almindelig mennesker, også kaldet passagerer. Vedligeholdelsen af den personlige hygiejne på synlige steder er også mulig. Og et amerikansk styrtebad gør underværker. Deres eventuelle medkommende passagerer vil tro, de kommer direkte fra et hotels brusebad, og ingen vil tro, at de er en moderne udgave af landevejens farende svende. Slut på første afdeling af SAS' modeshow 1981. Og inden vi går videre med anden afdeling, glæd dem, mine damer og herrer. Vi har nemlig den store fornøjelse her i pausen at kunne byde dem på en trop professionel fælles skandinavisk underholdning, de med garanti aldrig har set før. Og vi indleder med det svenske bidrag, og ingen ringer er det en ABBA, der på opfordring af ledelsen vil give dem et af deres ældre numre, Money, Money, Money. Mine damer og herrer, ABBA! I'll have to go.
følge succesen op. Men vi skal videre til det næste bidrag. Og her skulle vi egentlig have haft Bjørn Borg på ketcher. Men han har ringet og meddelt mig, at han ligger i sengen med en tennisalbue og et dårligt boldøje. Så han kommer desværre ikke, men vi skulle hilse og sige, at der står skam SAS på hans pyjamas. Så vi skal så videre i programmet. Vi er de bedste. Vi har slået England i fodbold. Vi er bare toppen, det er ikke sandt. Vi er de bedste. Kom bare an. Margaret Thatcher, Anthony Eden, Winston Churchill, Francis Drake, Lord Nelson og alle de andre. Kom bare an. Vi er de bedste. Vi er uovervindelige. Vi er bare toppen, det. Ja. Ja, og det må så have været det norske bidrag. Men hvad, så kan de jo ikke beklage sig over, at de ikke er med i det her. Vi vil så slutte den fælles skandinaviske underholdning med det danske bidrag. Mine damer og herrer, Tommy Tvebak og D-kameraen. Professionel underholdning går vi så videre med vores modeshow. Og vi har straks den første model klar. Resultatcenterdragten. Denne dragt er kreeret af civiløkonom Thor Firtal. Han er, ja, rigtig gættet, svensker og talsmand for den nye mode. 1/4 i handen til mig gør minusdage til plusdage. I venstre hånd, eller som den fremover vil hedde, debithånden, ses en elegant japansk kugleramme. De får jo altid overskud, når de lægger sammen. Og skyklapperne sikrer, at unødige indtryk fra omgivelserne ikke distraherer den lige kørsel mod det fastlagte mål.
Den grønne skærm giver en håbefuldt fremtidssyn. Dragtens udarbejdelse er i øvrigt sponsoreret af følgende Foreningen til sikring af bogholderes fremtidige beskæftigelse og Særses division for talatleter med mottoet debitorer og kreditorer i alle lande for ene eder. Og vi er straks klar med den næste overenskomstdragte. Vi ser her to forhandlere i den såkaldte afgørende forhandlingsfase. Dragterne bærer præg af hverken brugsdragter, det og samme gælder jo et argumenterne. Arbejdsgiverforening og LO har ikke, og jeg gentager, de har ikke haft indflydelse på dette design, som er skabt alene ved et udpræget godt samarbejde, hvor der dog var hentet inspiration fra statens luftfartsuvæsen og flyveledernes organisation. Der er med overenskomsthandling til at sigte på at tage den såkaldte fus på hinanden, kan vi hermed demonstrere både hvor den såkaldte fus sidder, og hvordan denne dragt gør det muligt let at tage fusen på hinanden. Ja, og efter overenskomstdragten kommer vi så til aftenens clue, omskolingsdragten. Mine damer og herrer, de ser her den nyeste og mest aktuelle kreation i SAS for tiden, omskolingsdragten, som specielt er designet til at imødekomme ledelsens krav om fuld fleksibilitet hos den enkelte ansatte. Vi ser her en rødhætte klar til at sende et fly afsted. Han opdager nu, at flyets kaptajn ikke er kommet, og i hukommende den præcisionsdrive, der altid er i gang, tager han sine forholdsregler. Sikkert fører kaptajnen nu flyet i luften, og som enhver rigtig kaptajn bør gøre, giver han passagererne rigeligt med informationer undervejs, og holder sig selvfølgelig ikke kun til den dødkedelige rutineinformation, som han nu skal give. Thank you, captain. På destinationen står en ny besætning klar til at føre flyet tilbage. Men hvad er nu dette? Maître de Caban er indisponeret. Katastrofe? Nej, nej, slet ikke. Omskolingsdragten består igen sin prøve. Således kan passagererne på hjemturen nyde godt af den udsøgte servering. Ikke for ingenting af SAS medlem af tjente rotisøres. Velankommen til København, tænker vores gode kolleger. Nu må det da være fyraften. Men nej, ikke for den rigtige fleksible medarbejder. I det, der nu er opdaget en mindre fejl i det hydrauliske system. Og da mekanikeren er til fagligt møde, så... Ja, rigtigt. Vores fleksible medarbejder klarer ærterne. Men hvad er nu det? Mens vor mekaniker bliver flyet det nødvendige tjek, viser det sig pludseligt, at gamle Ane fra Kære stadig sidder ombord og venter på en rullestol. Ingen ground hostess, gode råd er dyre, men slap af. Også dette problem er der taget højde for i omskolingsdragten. Og så er det endelig fyraften. Dog hjemmefronten har jo sine egne behov, og min sandt, når ikke omskolingsdragten, som en særlig hilsen fra uniformskomiteen, også har løsningen herpå. Ja, mine damer og herrer.
det var så alt fra SAS vintermodeshow. Som de ser er SAS også med på nåderne på dette felt. Men inden vi slutter, vil vi dog gerne rette en tak til vores opfindsomme uniformskomité. Fællesklubben var der nogen, der sagde faggrænser. Bogholderiforeningen af 1980. LO og Arbejdsgiverforeningen. Hærens overskudslager. EF i Bruxelles. Og vores sponsor, Janne Karlsson, uden hvis uvurderlige støtte, dette overflødighedsord aldrig var blevet det samme. Vi siger tak for i aften med SAS Modeshow, og fortsætter så med revyen. Er det det, man kalder et datterselskab? Selvstændige resultatenheder skal finde et fornuftigt samarbejde med et maksimum udbytte for alle. Det vil med andre ord sige, vi må gøre vores forskellige arbejdsopgaver op. Arbejdsopgaver, som vi primært udfører fra andre afdelinger. Og som resultatenheder skal vi selvfølgelig tage betalt for det arbejde, I udfører for de andre. Vi begynder med økonomiafdelingen. Ja, se. En af vores største opgaver er jo at udskrive regninger for andre afdelinger. Og det har vi tænkt os skulle koste 25 kroner per faktura. Det er alt for dyrt, så skriver vi skulle sende vores regninger ud. Jamen altså, hvis I ikke havde dataafdelingen, så kunne I jo slet ikke følge op på alle jeres regninger. Så nu har vi tænkt os, at det skal koste 2 kroner hver gang I trykker på sendknappen. Vores systemer. 2 kroner for at trykke på selvknappen. Det må jo være sindssygt. Næh, hvis ikke det var fordi, at vi er sådan snart flyvebilletter, så havde vi slet ikke brugt på en dag, så havde det ikke. Næh, vi ville have 5 kroner for hver flybillet, vi sælger. 5 kroner? Er I tosset? Hvis vi ikke sørgede for, at der var flyvemaskiner klar, hvad fanden I så bruge jeres sådan flybilletter til? Nej, tak. Vi vil have 5.000 kroner for hver fly, der er klar til tiden. Hvad? Ja, det kan I da sagtens få, det bliver I sgu da ikke rige af. Okay, så vil vi i stationen til gengæld have 5.000 kroner på hver afgang, vi får afsted til tiden. Det bliver I fandene med, der heller ikke er rige af. Det er så helt overbevisning her. Uden os kunne I slet ikke klare jer nogen af jer. Du har sgu da ikke været hovedet, som om dataafdeling uanværlig. Ja, du er ikke klar over, hvor mange mennesker vi erstatter af jer. Erstatter? Nej, det er ikke mennesker. Jan Karlssons lille røde. Ja, det er godt!
godt tænke mig at fyre en fedt. Hej, Poul. Du er fyret. Viking og Isæsje Viking og så videre.
Og stordasserne, de skal være mere æggende, siger en uforblommet. Firmasangen skal være, i sne står ost og yoghurt i skjul. Se bare bred ymermal. Nå, hej. Lykke var et skandinavisk sammenspil. Lykke var, at dette ikke kun blev luftkasteller. Lykke var at skaffe sig en læreplads. Lykke var at få en uniform i SAS. Lykke var at kunne alt om fly og tidtabeller. Og hvad mere? At slås med SAS' konkurrenter. At give den service kunden venter. At være effektiv i SAS og aldrig melde pas. Lykke var, at håret det var klippet kort. Lykke var, at jobbet det var ganske hårdt. Lykke var, at holde kæften lukket, når det gælder. Lykke var en disse tre. Lykke var at blive stewardesse i blå uniform. Lykke var at samle brækposer ind, inden landen i Kastrup. Lykke var at få løn. Og så bruge den til bajere på Café Skovly. Og lykke var ikke at hul i skruene. Lykke var sidste aften vagt for Lis. Lykke var at cykle hjem i regnvejr og så punktere. Og lykke var at få hjælp af smedelærlingen med filippenserne. Lykke var at finde sine lyserøde trusser dagen efter personalfesten. Lykke var en rigtig streng mester. Lykke var at komme for sent, fordi konen var rammet. Lykke var at få lov til at arbejde på overtid. Og lykke var at fortælle, at man var ansat i SAS. Og tiden går, Gud ved hvornår. Der blev af 35 år. Og SAS blev lidt for stor. Så vi skal skifte spor. Lykke er at starte ud med Euroclass. Lykke er, hvis altså det trods alt giver cash. Lykke er den lille forskel op i atmosfære grøn. Lykke er at give SAS en ny profil. Lykke er at stikke kunderne et smil. Lykke er, at Janne Carlsson ej tager hele æren. Lykke er at lytte på og få idéer. Lykke er at kunne sælge SAS langt mere. Lykke er at få overskud på SAS' affære og hvad mere. Lykke er en tilfreds passager. Lykke er at tage en passager at overbooke et fly. Lykke er at få ham til stadigvæk at være en tilfreds passager. Lykke er at samarbejde og komme hinanden ved. Og lykke er, når to kommer hinanden ved samtidigt. Lykke er at flyve med SAS ud i den store verden. Lykke er at flyve på fribillet med hele familien. Lykke er, hvis man ikke har ret til at komme 8 dage for sent hjem. Lykke er en tjenesterejse til Stockholm. Lykke er at spise brune bønner i kantinen på Walmart. Og lykke er, hvis ikke de kommer op igen. Tiden går, eleven når. At blive pensionist i år. Og unge løber kommer til. At vise, hvad de vil. Lykke er at være Danmarks direktør. Lykke er at komme med i Se og Høre. Lykke er, der var engang trafikminister Knudsen. Lykke er at være præsidentstandin. Lykke er at være lidt rundt og trin. Lykke er en aftentur i Stockholm rundt om slusen. Lykke er Carlsons mål og strategier.
Lykke er at lytte til, hvad Janne siger. Lykke er at glemme alt igen ved aftensjusen. Og hvad mere? At slås med Sasses konkurrenter. At give den service, kunden venter. At være effektiv i SAS. Og aldrig melde pas. Lykke er en rigtig profet med vinger. Lykke er disciple 5, hans budskab ringer. Lykke er trods alt en region, der bliver ved jorden. Fra jer. Vi tænder nu lyset i salen, og hvis vi kigger i programmet, så vil I på bagerste side af midtersiden finde teksten til vores finale nummer, og den skal I synge med på. Nu er vi så langt. Næsten 3 udsolgte aftener her i teateren. Og det er vi i og for sig lidt stolte af.
Til gengæld håber jeg, at publikum har moret sig og fået noget for pengene. I hvert fald har forfattere, instruktører og aktører lagt et enormt arbejde i dette her. Og endnu en gang vil SAS-klubben sige hjertelig tak for indsatsen. Jeg vil specielt have lov til at takke hr. Alfred Eriksen og Roald Søkønne, fordi de stod med på lejen. Det har været meget hyggeligt møde her på scenen. Jeg tror, at jeg har alle aktørerne bag mig, når jeg siger tak til Kurt Hansen, der har fulgt samtlige prøver fra revyen startede op. Tak skal du have. Nu byder SAS-klubben på en drink og en sandwich i foyeren, men inden vi takker af, så vil Frede Algren Eriksen overtage denne her mikrofon. Ja, kære medarbejdere, familiemedlemmer, veninder og venner. Var det ikke pragtfuldt? Jo! Højere! Ja! Godt. Jeg kan sige, at Roald og jeg har fulgt øvelserne her sådan med mellemrum, og der er lagt et fantastisk arbejde her fra de forskellige deltagere. Og jeg kan hilse fra den her berømte koncerndirektion, som har været nævnt et par gange i aften. Der er fra de 5 divisioner, de 27 resultatcentre, de 180 kontorer og alle de forskellige stabsafdelinger, sige, de er meget misundelige på os hernede, at vi kan den slags ting. Og det kan vi jo. Og det er fordi alle har ville ofre deres fritid, har ville gøre en indsats, og jeg synes, vi skal give dem en rigtig kraftig klapsalve endnu en gang. Alle pigerne frem i forreste række. Jeg skal fortælle hvorfor om lidt. Og så deler vi dejlige blomster ud. Værsgo at komme frem med blomsterne. Vi har nemlig en lille spøj. I fredags, da vi startede, var det Janne Carlsson, der var her. Og han delte blomster ud og kysse alle pigerne. Lørdag var det Roald Søkilde. Og hvem tror I det er i aften? Godt gætte. Her. Men som I ved, så er der en masse, der arbejder bag om scenen og kulisserne. Også foran. Vi har souffløren, vi har sminker, vi har dem, der laver rekvisitter, trækker tæpper for osv. Må vi få alle ind på scenen nu her? Og tekstforfatterne også. Jeg kan love jer en ting, at hvis I bruger begge hænder, når I klapper, så lyder det meget bedre.
Vi siger tak for de rosende ord til teamet, og tak for de kønne blomster fra firmaet, og dermed slut her oppefra. Fortsat god fornøjelse ude for jer.